Har du aldrig lyst til at flytte andet sted hen? Altså som i København eller sådan noget? Ja, eller et andet sted. Jamen, jeg bor jo ved min onkel, så... Accepterer du? Toiletkruk. Ja, det er sådan en kruk, man har på toilet. Okay. Det er forresten din fars fødselsdag i dag. Jeg har bestilt blomster. Undskyld, det skal jeg nok tage op. Jeg er lige væk i morgen omkring frokost. Er din forældre der begravet her? Jeg har mistet min mor. Jeg var 10. Min døde, da jeg var 14. Sind vi nu ved Blomflus? Ja, men det er lang tid siden. Det ligger jo en krog ude. Jeg tøst, du skulle have sådan en.